er sanglærer på LF Aftenskole i Slagelse, og jeg underviser primært torsdag, eftermiddag og aftener. Min undervisning det går så primært på, at jeg underviser forskellige sangteknikker, hvor jeg arbejder med støtten og klang og effekter, og så hvordan man performer en sang. For mange, der går til sang, har jeg oplevet, at de har problemer med støtten, de har problemer med at ramme de høje toner og de lave toner, og de har også problemer med at finde deres egen sangstemme. Min undervisning baserer på forskellige metoder som styrede indåndingsøvelser, og så hvor vi øver også de her effekter som vibrato og growl og distortion og forsering. Jeg underviser også i sang og klaver, så hvis du er sådan en, der tænker, at jeg vil gerne spille og synge, for eksempel jeg vil gerne spille og synge til et bryllup eller konfirmation eller lave mit eget soloband eller være mit band, så kan jeg også hjælpe med det. I sang og klaver kan jeg hjælpe med becifringsspil, hvor du både synger og spiller. Jeg kan også hjælpe med nodespil i sang og klaver, hvis det skulle være, at man gerne vil spille nogle toner, og man gerne selv vil ramme de toner, man ikke kan ramme, når man selv øver alene. Så det kan jeg også godt hjælpe med. Men ja, meld dig på mit hold torsdag aftener eller eftermiddag i Slagelse, og det er på LOF. See ya.